den vestlige del af Silkeborg Kommune kører man mellem vinmarker til byen Thorning. Den aktive by har dagplejere, børnehave, skole, ældrecenter og kirke, samt ledige byggegrunde, så der er plads til flere borgere i den aktive by Thorning. Med indsats og engagement fra lokale kræfter foregår der mange ting. For få år siden fik pladsen til friluftsspillet og forsamlingshuset gennemført en række forbedringer. Nu er der godkendt planer for ny bygning til Sognegård og Herberg til ibrugtagning 2019. Senest er det også planlagt, at der skal bygges ny præstegård, ligesom museet er i gang med Grate-projektet. Det er desuden håbet, at skolens frie areal efter reduceret bygningsmasse snart vil blive omdannet til en skøn legeplads eller bypark, der naturligt vil danne grøn passage og invitere fra Vestbyen ind mod kulturmidten. Thorninghallens bestyrelse og ansøgningsudvalg ønsker god dialog med Silkeborg Kommune om muligheder, støtte og opbakning, ligesom der er taget initiativ til lokale oplysningsmøder, så lokalområdet omkring Thorning kan forblive et attraktivt område.